Vi er ved at forberede vores kulturgave, og vi har valgt at få UMD-parken strikken, så vil vi give dem en sang, og det skal være Lean on Me, for i vores korte bekendtskab med Esbjerg har vi ligesom luret af fællesskab af noget af det, der prioriteres højst der. Vi vil lave en bålfest, men da det i forvejen er planlagt i Solbærfest, så vil vi stedet invitere mig til dem ved vores kulturgave. Ja, og vi har valgt at spille den på boommakers, fordi at, de har mange instrumenter ude på Hesbjerg, men de har ikke nogen boommakers, ikke, som vi lige har set, og vi har også snakket med dem om, det har de aldrig hørt om. Så for at lave det lidt anderledes og spændende, så har vi valgt, at det skal være med det instrument. Og det vi ser på filmen, det er ikke det færdige produkt, men vi skal have øvet det bedre, og vi skal have øvet både sang og musik og rytme mere. Så, men det er så langt vi er nået. Er det det? Og lave et soloer, fordi at dem i Esbjerg, de bor på en alternativ måde, og så tænkte vi, at vi måtte give dem en alternativ gave. Det er lavet cement, hvor vi så har puttet muslingeskaller rundt, som skal symbolisere viserne, eller nej, tallene. Og så er der jernrør i midten, som skal være viserne. Og så har vi pyntet dem med andre små muslingeskaller. Skal vi lave det nu? Det var godt. Nej.
Skal vi lige måle, hvor tyk den er?